Så vil jeg måske kunne klatre over. Så jeg prøver alligevel. Er I klar, drenge? It's the Flying Dutchman. Er der nogen, der har tjekket, at vi ikke har fået huller? Ja, eller vi kan huller i skibet lige nu? Vil du ikke dobbelt-check, Kasper? Holy shit. Okay. Du fucking mad. Prøv lige at holde øje med pengene. Det var 5.200. Ja. Ah shit, jeg skal lige herover. Jeg prøver at hjælpe med årene. Åh! Ah fuck! Jeg har den! Okay, det er fint her. Jeg tror, det er fint. Skal jeg lige Jeg har ikke nogen lukke skibet. Okay. Jeg har styr på, hvad hedder det... Vi skal heller ikke have den til at glitche op gennem taget. Okay. Skal vi fjerne vores eget flag, eller hvad? Eller kan vi ikke det? Hvor fanden var... Så vil jeg se det her. Nå, Hvad fanden laver I? Okay, hvad? Det er genialt. Jamen, jeg har tal på det. Okay. Den skulle da røve smart, det der, det var en røv.